Goddag. Vi vil lave lidt let's plays. Ja, det mig og en, der hedder Niklas, som sidder ved siden af mig og hjælper mig. Og også spiller på et tidspunkt. Og han er bare rigtig god til det. Ja. Nå, ja. Så skal vi... Det er lige noget totalt ind i de verdener, vi har været i før. Yep. Ui, der er vi tæt på vand og det hele. Så kan vi bygge et hus med havudsigt. Ja. Sådan. Det skal nok blive sjovt. Det skal nok blive godt. Selvom vi ikke spiller på tæpperen, så er det godt. Vi håber i hvert fald, det bliver godt. Vi spiller single. Ja, vi singler. Hvis nogen som spiller Minecraft single play. Så starter vi lige med at hugge noget sten. Til hvad? Sten til og mig. Og sådan lidt. Okay. Nå. Vi vil i hvert fald gøre os rigtig umage med den her video. Ja. Og hvis I kan høre noget larm som et eller andet, så er det bare fordi vi holder ude ved en... Ja, vi er ude at se VM i motocross. Ikke så spændende. Så vi optager i en bil. Ja. Der er nogle form. Nu skal vi have dræbt. For til uld. Ja. Til seng. Og det kan måske også være i nogle andre episoder, at I ser, at spillet det er lidt anderledes, men det er fordi, vi får texture pack på. Jeg får snart texture pack. Texture pack. Ja. Så spillet bliver anderledes. Ja. Nu skal vi have dræbt nogle få. Ole. Så hugger vi nogle træ herovre, så vi kan gå den der vej. Er det ikke et rimelig godt sted at bo det her? Ja, lidt. Skov, vand, ørken. Vi mangler noget jungle. Ellers ville der være perfekt. Ellers ville det der være Har vi lidt græskar her? perfekt. Ja. Så det er top dollars, du. Ja, jeg tror ikke, vi kan bruge græskar til så meget. Det er camouflage for. Og jeg tror faktisk, det var mit. Det tror jeg. XP? Hvor kom den fra? Forud. Oh. Nå, græskar. Jeg kan ikke lide græskar. Kan du ikke? Nej. Ristet. Har du da smagt græs? Ja, ristet græskarkerner, det smager godt. Altså, dem som ser med, har I prøvet at spise græskar? Ristede græskar, ja. Græskarkerner. Græskarkerner. Ikke hjerter. Græskarkerner. Ja. Ej, prøv det. Det lyder ikke så godt. Det smager mega godt. Så må vi jo håbe på det. Tempel! Mega nice.
Pas på. Ja, vi Det skal lige siger passe på bang! TNT. Har du nogensinde været i et jungle-tempel, Jonas? Ja, der har jeg været et par gange. Det er fedt. Der er mange fælder i. Ja. Våben flyver op. Hvor hopper du? Ja. Slet lidt trykpladen. Jeg er ret dum. Her i baghovedet. Vi skal lige se, hvad der er i kisterne. Ja, ja. Jeg håber, der er en fakkel. Eller 2. Nå, noget guld. Nå. Knogle og guld. Og ja. Og guld. Ja. Wow, der er mange knogler egentlig. Meget guld. Det var ikke så godt. Der er lige TNT med. Så er det ellers bare opad igen. Ja, ja. Nå, det var en meget god start, vi fik der. Spørgsmålet er så, om vi skal blive boende her. Eller skal vi flytte? Jeg ved, måske hvis vi finder noget andet, så... Har du været i et heksehus før, så? Ja. Det er en gammel forladt, ikke? Ja. Har du også prøvet at møde en heks før? Ja. Ja. De slog mig ihjel. Ja, med de der potions, de havde. Og vi skal have noget uld. Det er mega nice uld. Funny. Nå. Det var en meget god start. Nu skal vi så bare se. Jeg tror, vi bliver boende her. Tror du? Ja, vi bare lige dække det der til. Gør vi? Nej, jeg tror, vi finder noget andet. Jeg er meget utryg. Det er også lidt. Sådan der. Så er det på vandretur. Bare vi må ikke løbe, vi har ikke så meget mad. Eller jo, vi har masser af mad, men vi skal bare ikke spille det. Vi går den der vej. Har vi egentlig ikke på let? Er det fredeligt? Sorry, folkens. Det var en lille fejl. Vi smutter lige derover og bygger en seng. Sådan så, at vi bliver et af monstrene. Monster. Vi sover her. Men der går måske lidt tid før, at vi laver en anden Let's Plays. Nu skal vi lige have gjort den her god, og så kan det godt være. Måske optager vi. Kommer an på, hvor mange seere vi får. Nej, vi laver Let's Plays. Laver vi Let's Plays, når vi skal være sammen igen? Jo. Han bor i Odense, og jeg bor i Augusten. Så der er ret langt. Wow, creeper! Mega sygt. Smør den. Eller også laver vi en Let's Play i morgen. Måske. Men som sagt, vi kører cross sammen, så ja, det kan godt være, at vi nogle... får et par 20 af dem Let's Plays. Det bliver sådan cirka på 10 minutter. Vi har regnet med at lave 200 minutter i det hele.
Ja. Eller der omkring i hvert fald. Ja. Så det. Måske lidt over eller sådan. Vi har også ticket, men det vil vi ikke lige. Ticket. Ja, vi laver også let's plays på den. Vi kommer også til at lave let's plays på den. Jeg tror faktisk, at vi laver let's play ticket i dag. Ja. Ticket hedder det ikke. Ticket. Så ticket. Vi er ikke så gode til ticket. Vi er lige startet. Vi siger bare teknik så. Ja. Vi ved da, hvordan man laver 2 maskiner, så det går der fremad. Ja, den her gang bliver den på overlevelse. Vi prøver lige at lave nogle forsøg med nogle maskiner. Vi ved ikke engang, hvordan man crafter maskinerne. Hvis I vil sende nogle Idéer, så vil skriv det i kommentaren, så skriv hvad man skal bruge og hvordan man gør. Eller send et link. En YouTube-video. Ja, hvordan man gør. Det vil vi blive rigtig glade for. Mm. Fuck, vi mangler mad. Ja, det er faktisk ikke engang løgn. Vi skal til at have et sted at bo. Ja. Hvad med det bjerg der? Jeg kigger lige ind. Kigger ind, det kan du også ikke. Jo. No. Og finder vi lige diamond på første hug. Og det ser ud til at være nogen kunne mine det her. Jeg tror vi bliver her lidt. Ja. Men vi skal lige have nogle fakler. Ja. Vi tager det kul der sætter Ja, op på væggen. Eller var det redstone? Nej. Det var kul. Ej. Nederen. Kun 2? Det var ikke så meget. Nå. Det er nok til 8 fakler. Ja. Jeg tror altså ikke på, at du kan sove henne. Jeg kan da godt sove herinde. Bliver du ikke et af zombies? Nej, ikke hvis jeg lige dækker det hurtigt til. Jamen det gør du ikke lige nu. Nej. Du vil have nogle fakler. Jeg vil... Vi skal skynde os at have noget sten til en ovn. Når vi har sten, så skal vi med have nogle. Hvorfor? Vi skal stække vores kød. Så bruger vi vores kul. Vi fyrer bare med træ. Hvordan nu man laver trækul? Det behøves du ikke, men du kan bare brænde med almindelig træ. Det så det ser lidt farligt ud. TNT. Hvem er det, der kører nu? Måske MX3. Ved det ikke. Ja, vi er lidt vilde med cross. Vi har gået til det i et par år. Og jeg er Danmarksmester. Ja, du var Danmarksmester. Jeg er Danmarksmester, indtil de kører det igen. Ja. Du er fandme også mange år. Hvem er det? Dig. Er jeg mange år? Ja. Siger du, jeg er gammel? Ja. Lidt. Du skulle skamme dig. Ja. Men du er for gammel i den klasse. Nej, det er jeg ikke. Jeg kunne bare ikke passe crosserne. Ja. Jeg er blevet for stor op for. Ja. Vi skal stække noget kød til mad. Ja. Nej, bare sådan der, ja. Du fyrer bare op med træ, og så bare kød ovenpå. Bare smækker køden ind. Så nu kører det. Nu går du bare ned og miner. Du kan så langt ned, du kan uden fange. Jeg kan godt se. Ja, måske kan de andre ikke det. Nå, nej. Enderman. Der skal vi ikke kigge så meget på. Kommer næste år. Skal vi ikke smadre den? Nej. Det er vist en dum idé. Okay. Jeg synes ellers, den er pæn. Prøv lige at kigge på den. Jeg synes ikke, den er så pæn.
når den først begynder at tagge mig. Så den er ikke så hyggelig. Så er den ikke så hyggelig at være sammen med. Dagslys! Vi er allerede op, mand. Og så skal vi den vej, hvor Enderman nu var. Enderman! Åh nej! Vi kigger bare ned i jorden! Det er Slender! Kul. Perfekt. Prøv at kigge på den. Ikke så godt. Det bliver ikke så... Det bliver et grimt syn, så. Jeg har sådan nogle lange arme. Og det bliver smadret af den samme. Du bliver bare... Det bliver sgu også smadret. Sådan her, så er det død, mand. Vi skal helst ikke kigge for meget på den. Jeg tror faktisk, han er en dum idé. Det er jo Slender. Han er 80 meter høj. Iron. Perfekt. Ja, vi fandt også lidt iron i de der kister der. Du kan godt gå ned der en gang ned. Nej. Måske skal vi ned. Ej. Hvor der var det her rum? Så var der en gang. Det var så meget. Hvad level er vi på? Eller... Fuck, men jeg tror lige efter os. Vi skal op. Ja, det synes jeg faktisk ikke var en god idé. Nå, luk til, så den ikke kan spawn op. Spawn op. Crap. Vi fik ikke så meget derfra. Vi kan også bare spise rådent kød, men det er ikke så godt. Det er ikke så lækkert, hedder det. Det... Nej, ikke mere! Nå. Knogler. Vi kan godt bruge de der knogler. Til? Næsten alt. Hey, vi kan da springe TNT ned i minen. Vi skal springe Endermanden. Ikke kig på den, og så... Nej, vi skal have et græskerhoved. Bliver den så bange? Nej, så kan den ikke se os. Og så kigger vi på den. Sådan der. Græskermand. Skal vi så springe? Vi tager en til, så springer vi ham. Ja, trykplade. Trykplade. Nej, vi skal have flinter. Den. Du har vi skal have flint. Har jeg det? Ja, vi kisten, det mener jeg, du har det. Nej. Jeg glæder mig til, at vi skal lave en let's play i Ticket. Glæder du dig? Hvad fanden skal det? Nå. Glæder du dig ikke, Anders? Jo, det bliver fandme noget. Det bliver fandme svært, tror jeg. Det tror jeg. Vi ved ikke engang, hvad der er det værdifuldste. Ja. I må godt lige skrive i kommentaren, hvad det er. For så vi er lidt med på, hvad det er. Der er flint. Fru Flint? Ja. Det er fru Flint, som er super. Hvordan fuck det er omvendt. Nej, det er omvendt. Det gang du har allerede sendt til. Så går vi ned og springer den Enderman. Men vi skal lige passe lidt TNT. Kan I ikke se os? Funny. Se. Okay. Det kan den. Spring! Det kan den ikke engang. Det var bare væk. Det var godt, det skulle have været en nuke. Den døde ikke! Spring den igen. Nu tror jeg, den er ude efter os. Flat! Hvor er den nu? Den er død. Perfekt! Nu fik vi et ender. Nice. Hold da kæft, det var fandme et chok. Det var chok, det vi nåede det der. Der er et chok, som gav lidt. Nej, gå ned og gør det i gruset. Det kan være, der er en mine inde bagved.
Hvad er det? Det er der, hvor vi kommer fra. Prøv at gøre noget i gruset her, ja. Ja. Bang! Ja, vi er måske lidt doven. Iron. Tag den der også. Det er det gode steder. Iron er lige nede. Ja. Ja. Det. Nej, ikke der. Du skulle putte det over den. Pas på! Mineskak! Mineskak! Nej, jeg kan så ikke finde ud af det, men hvad så? Hvad så, Fisser? Er du sikker på, at vi kan finde flæser? Ja, jeg Fisser. Mobilerne, de flyver. Ny jern. Jeg tror det er bedst, vi siger jern. Tror jeg også. Hvis der er lidt mørkt, vi så skal er det have fordi... togskinnerne. Nej, det er først lidt senere, vi laver 2. Jeg ved det. Wow. Der stoppede den lige med mig nu. Men måske overholder vi ikke det der med 10 minutter. Ej, det tror jeg ikke. Men vi kommer i hvert fald til at lave lidt mange let's plays. Er du sikker på, at vi kan finde op? Ja. Ja, vi kan finde op. Jeg synes faktisk, det skal løbe. Jeg fik lige Du har ikke set den lige ud. Så den kommer. Død. Jeg tror vist bedst vi har den her. Ja, vi får et mega chok, når de kommer. Det hører de selve Enderman. Den er ikke rar. Hey, Slender. Der er en skak der. Hvad? Ja, der er også noget her. Der er en creeper! Hej, creeper! Du er sød. Kom så, spring lige i luften. Kom så, lille bitte. Kig den dybt i øjnene. Pas på, løb! Og den kan ikke engang røre os. Det er lidt fail, det der. Fik vi noget gunpowder? Den ramte spændende uheldigvis. Hvor kom vi nu op fra? Ja, det var det, jeg spurgte om du kunne huske. Jeg kunne også huske det. Du kan ikke mere af det her. Nej, nu hænger jeg fast. Hey, mand. Der er 2. Jeg vil være at dø. Vi skal dø, mand. Ja, det var her, vi har vejer. Iron. Så det her, vi står op. Her, op. Kig op. Der. Har vi faldt ned et eller andet sted? Vi faldt ikke ned. Vi er her. Det var her, vi kom fra. Nej, det var ikke her. Jo, det var. Prøv til at gå op og kigge. Kan du huske, vi sprang alt det her grus væk? Skal vi så den der vej? Er du sikker? Nej. For det er heller ikke. Det var ikke den vej. Du hopper ikke i. Nej, Jeg skal ikke tage den dukker. det har jeg heller ikke lyst til.
Det var ikke... Det var den der vej. Nej, ikke den Jo, her det vej. var. Var det et skelet her? Jeg tror på, at vi kommer op igen. Ja, prøv at kigge op. Det var her, vi hugget iron. Så det var et eller andet sted oppe i loftet, vi kom ned. Ikke den vej. Jeg er heller ikke her. Var det her? Nej. Skeleton spawner. Hvad sagde du? Skeleton spawner. Så vil jeg rulle til løb. What the fuck? Hvad var det? Nej. Det er en minebone. Fuck, mand. Jeg har ikke så meget liv. Byg den. Fuck et chok, jeg fik, mand. Det kommer lige bag dig igen. Hvad fik du egentlig i den minimum der? Jeg er blevet godt skudt. Du er skudt i nøden. Fik du den? Skudt i nøden. Godt skudt i ruden. Wow, der er mange pile her. Der er måske grå sten. Jeg synes faktisk, du skal passe på. Wow. Det er godt, den. Vi må ikke snyde jo. Wow. Vi snyder heller ikke. Nå, men jeg sætter på lidt. Det er lidt ærgerligt. Vi bliver nødt til at se, hvad der er i den kiste inde ved spawneren. Ja, men vi skal jo først have nogle fakler. Hvor kommer vi op? Nu ved jeg det. Hvor? Her. Men op der. Nej, det der, vi lige har lavet. Nej, det er ikke. Jo, det er jo lige her, vi var. Nu er der sikkert nogen, der sidder og tænker, jamen det var jo det, jeg kom op, hvorfor går jeg ikke derop? Ja, fordi vi ikke ved, hvor det er. Nu skal vi komme i time, hvor vi skal op. Der var det. Der. Måske. Det tror jeg ikke var der. Det var det ikke der. Det var den der togvand, vi kiggede på. Ja. Og så gik vi. Prøv at kigge op der. Nej, lige lidt bagud. Nå, imens vi prøver at finde det, så slukker vi lige. Hvad? Det er ikke den samme. Gå derop. Okay, vi slukker lige. Vi skal plante nogle vandmelonfrø. Ja. Så skal vi lige have en læg. Det er koldt udenfor. Mega koldt. Jeg fryser. Ja, det er sgu koldt. Ej, det er godt. Prøv at tænke på, at det der øje der. Altså. Det der øje. Det har den der Enderman kigget på os med. Det er ret mærkeligt at tænke på. Det kigger på os nu. Ja. Nå, laver den. Nå, jeg skulle have en læg. Vi skulle have noget træ. Træ. Huk. Men egentlig så har vi fået en rigtig god start. Ja. Vi har lagt mange andre videoer ud. Jeg har også lagt en nu, der hedder Cross-tur til Italien. Hvis I vil se den, så det var at køre cross. Det er... Og den ligger vi... Den er lagt ud. Ja, den er lagt ud på hans... YouTube, ja.
Den hedder bare Cross til Italien, og jeg optager med Go Bandit, ikke Go Pro, men Go Bandit kamera. Så det er fint. Og hvis I ved, hvad GoPro er, det er sådan et, man kan sætte på hjelmen, så kan man se, hvor man kører. Eller det kan man ikke, det kan man først, når man er færdig. Ja. Og jeg har også lavet nogle andre, også specielt af Good Game Disco af Niklas 19. Og det er mig! Ja. Husk nu, hvad man skal have 2 voks på. Ja. Hold da. Fail. Sådan. Så planter vi skulle græskarfrøene og melonfrø. Det var vandmelonfrø. Vi skulle også have 2 gulve. Bøms. Klart. Synes jeg også. Godt, du selv synes det. Nemlig. Hvad venter du på? Nå, jeg gider bare. Det kan både vokse begge sider. Så. Nå, nu er der også bedre ben. Nej. Vi skal også lige hen der. Jeg tror, vi stopper lige om lidt, så laver vi en på ticket. Måske en idé. Jeg tror, vi kommer til at lave den i dag. Kan vi ikke bare sige det sådan? Ja, måske... Ikke det hele, men... Måske klokken 9 eller... Og der spiser vi. Klokken er 20:20. Au. Den er 5 minutter bagud. Så er den 20:15. Au. Jeg tror lige, jeg skal... Lige se her. Ja. De. Forkert adgangskode. Lad være med at trykke den så mange gange. At den lige pludselig går kaput. Hvad kan gå kaput? Ja, min iPad selvfølgelig. Nå, tag det. Hov, Skal jeg skrive på det? Ja. Tak. Ui. Hvad er koden? Den klukker. Fordi du trykker der. Nå, fordi jeg holder den. Nej, der. Altså, fordi jeg holder den. Tak. Ved du koden nu? Nej. Nå, vi skal sove. Sove. What? Jeg faldt ned fra sengen. Men jeg spawner alligevel deroppe. Så du spawner. Jeg tror faktisk, jeg skal spille lige om lidt igen, så det er ret godt. Det glæder jeg mig til. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi er optaget nu. Måske et kvarter, 10 minutter. Og fedt spil. Ja. Nå, men vi ses til
Til hvad? Episode 2. Vi ses. Hej hej. Hvad er det styr? Ja, nej, episode... Ja, det er episode 2. Ja, det er episode 2. Fuck det, det er for mig. Nå, vi ses til episode 3. Okay. Nej, episode 2. Det er lige meget, hvad for noget show. Ja, det er lige meget. Nå, vi ses YouTube. Hej!